Aarhus Walks on Water er et modeshow for mode og teknologi. Og nok det første af slagsen, i hvert fald her i Region Midt. Formålet er at vise innovation og kreativitet inden for mode, men også inden for teknologi. Det vigtigste projektet har skabt er nok samarbejdet mellem de unge designtalenter og design brands. This whole project sounded from the start like really interesting and something totally different. Me and Legoware was perfect match. I could have not imagined better. Fra allerførste møde vi havde med Tia, der var der bare en eller anden kemi. Kreativiteten flyder, det gør den ved de unge mennesker, og det er det, der er utrolig spændende at være en del af. The whole experience with the company was really positive. Funktionalitet og fun bliver vores to keywords i alt, hvad vi laver. Og derfor bliver wearable technology også en rigtig vigtig og spændende mulighed for os. Den proces, som vi har været igennem sammen med Tia, har sat skub til nogle ting hos os. Unge talenter er fantastisk inspirerende.